Så må I meget gerne iklæde jer nogle rekvisitter, hvis I vil her, for ligesom at træde ind i stemningen. Det, der foregår her, det er hjemløsespillet, og det er sådan et oplevelsesbaseret interaktivt spil, hvor Roskilde-gæsterne de har mulighed for at spille en hjemløs. Så på den måde selv opleve, hvad der er, der sker, og få et indblik og måske en bredere forståelse af hjemløse generelt. Det hold, som skal spille i dag, det er en gruppe af festivalgæsterne, og så har vi Chopper med på holdet. Han har levet som hjemløs i mange år. På spillet der er det ideen, at man skal komme hurtigt frem, samtidig med, at man skal træffe nogle strategiske valg. Og så er det jo interessant at se, om Chopper han har en fordel. Mathilda, du starter? Jeg starter. Okay. Jeg hedder Mathilda. Jeg er fra Sverige, jeg er 19 år, og nogle gange så kan jeg ikke rigtig få det til at køre rundt. Min læge han siger, at jeg er maniodepressiv, og jeg prøver ligesom at have sådan nogle piller, men jeg kan ikke rigtig få min medicin til at fungere. Og jeg bor sådan i København sådan lidt på måde at få. Men jeg har en kæreste, der tager sig af mig lige nu, og det er rigtig godt, fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at finde ud af noget med ham. De har valgt en rolle hver, så kaster de med terningerne. De går fra 1 til 3. Der er 2 terninger, så man kan vælge, om man vil modtage kontanthjælp, eller om man vil rykke felter frem i tilværelsen. Så trækker man en episodekort, og deri fortælles en klassisk episode, som kan være traditionelle for hjemløse. Okay, nu skal du høre. Der er problemer med din kontanthjælp. Du befinder dig nemlig ikke i den samme kommune, hvor du sidst havde adresse. I spillet der er jeg Søren. Jeg er 25 år, grønlænder. Har en far, der har drukket selvfølgelig. Så bliver jeg flyttet fra Grønland af. Børnehjem, gaden, tyveri, stoffer, druk. I virkeligheden så hedder jeg Chopper. Jeg er 49 år. Har været hjemløs stort set hele mit liv. Jeg ved, jeg vinder, for de har jo den fordel, at jeg kender gaden. Nu bliver det godt. Jamen, jeg tror, jeg er en arbejder. Jeg er Danny, og jeg bor på gaden, hvor jeg ligesom var hen efter, at jeg har været siddet 3 år i fængsel. Og jeg vil meget gerne have et hjem og tjene nogle penge, så jeg ikke kan komme i kontakt med min datter. Jeg er ludoman. Jeg kan simpelthen ikke holde mig fra spilmaskiner. Det er ligesom... jeg er afhængig af det. Så lever jeg på gaden. Jeg har ikke rigtig noget sted til hen. Jeg bor også på gaden, og jeg er afhængig af en hel masse stoffer, men allerhelst væk fra heroin. Heldigvis så er jeg rigtig smuk, så jeg tjener ret mange penge på gaden. Ja, det var okay. Hvad siger du, Mathilda? Var du frem, eller? Jamen, jeg sidder faktisk lidt. Nej, jeg kan ikke overskue det. Bare giv mig penge. Du får pengene i stedet for. Jeg synes, jeg er noget bagud. Du skylder penge væk til en bekendt, som du ikke har kunnet betale tilbage til tiden. Derfor bliver du mødt af et tæskehold, som banker dig til, du ikke kan gå. Vent en omgang, mens du kommer over slagene. Au! Hvad synes du om spillet? Ej, det er fedt. Det er rigtig, rigtig godt. Det er fordi, det giver, hvis man kan tage med folk og forklare dem noget, så er det smart at gøre det med noget folk, de vil begynde at interessere sig for. Og gøre det som et spil, det er klart, så vil de fleste godt spille med. Og så samtidig så får du en masse viden, uden du egentlig tænker over det. Værsgo. Det er en god måde at forklare tingene på. Ja, Danny, jeg lige prøvet det, Danny. Jeg kan røge for ved på os. Det var sgu en hård vinter, så jeg klarede den, ikke? Jeg er død. Tag pengene. Tag pengene. Jeg tager pengene. Ja, vi tager hunden med. Ja, det må I gerne. tillykke! Der er mange flere venner herude. I må gerne komme og besøge mig. I kan altid sove på min sofa. Jeg synes, det er rigtig godt. Jeg synes, at det giver et indtryk af livet som hjemløs på en måde, som ikke er en sådan løftet pegefinger. De ting, der sker, er noget, der er taget fra virkelige begivenheder. Og nogle af de ting, der sker, tænker man, wow. Fordi det er lidt sådan, ikke noget, der er i mediernes søgelys og sådan der. Jamen, Hallo, så gør vi lige sådan hjemme hos mig. Nu er vi party. 2 dage senere, det snakker vi ikke om. nej.